Kugleprojektet handler om at få en robot ud blandt mennesker, som kan hjælpe mennesker i deres dagligdag. Det kan være på hospitaler eller i lufthavne. Hvis folk hurtigt skal transfer fra et fly til et andet, så er man ofte i en lufthavn, man ikke kender layoutet af. Og det vi tænker, det er, at robotterne vil kunne stå, når flyet lander, og hjælpe de personer, der skal transfer, med at finde deres gates, hvis de har travlt. Vores robot er lidt speciel, fordi den kører oven på en kugle. Det gør, at den kan køre sidelæns, og den kan køre fremad og tilbage, og den kan også rotere. På Aalborg Universitet har vi udviklet den her robot over igennem en årrække. Men i dag er vi taget ned til Teknologisk Institut for at få testet sikkerheden i robotten. Jamen, så vi bliver nødt til at se på, hvilke sensorer, der sidder på robotten, hvor præcise de er, hvilket robusthedsniveau de har for at se, om robotten er sikker. Her i Cobot Lab på Teknologisk Institut har vi forskelligt udstyr til at teste sikkerhedsaspekter for mobilrobotter og andre robottyper. Så det gælder både for eksempel kraftmålinger, når robotten kolliderer med noget, og det gælder for eksempel bremselængde for robotten, når den er i gang med at nødstoppe. Alle de ting de er meget væsentlige for, at vi kan argumentere for, at robotsystemet det er sikkert, når det bevæger sig blandt folk. Når den balancerer på en kugle, så er det ligesom at balancere med et kosteskaft på din hånd, at det kan falde, men så skal man bevæge hånden hen, hvor den falder henad. Og det er den måde, robotten den kører fremad. Det vil sige, at den begynder at falde fremad, og så ruller den hele tiden den i den retning. Og det betyder, at den har nogle organiske bevægelser, der gør, at den er meget behagelig at se på. Og det tror vi kan hjælpe rigtig meget i den interaktion, robotten har med mennesker.